Kan et værtshus fortælle en historie? Ja, det kan det som en godt. Et af de nyere værtshus i København får nu sin helt egen bog. hører meget mere om det senere i Kulturnyt, hvor vi også skal høre om glæden ved portvin. Jeg hedder Ole Blevad. Velkommen indenfor. Nu skal vi prøve at komme sådan lidt i værshusstemning, og det gør vi ved, at jeg stille og roligt lader John Mogensen ensomhedens skade nummer 9 komme frem i højtalerne. Min dør er altid åben, hvis du vil gå bare ind, her sidder jeg. Og hver gang jeg hører trin på trappen, stivner jeg og håber, det er dig. I går der fyldte Palæbar i København 30 år, og det fejrer de med en fotobog. Flotte billeder, en metar, gæster og ikke mindst øl. Bagmanden bag den her bog, manden bag den, dig, der har taget alle billederne, det Michel, velkommen her. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Og hvor er det dejligt med John Mogensen og ensomhedens skade nummer 9. Det er jeg glad for, at du spiller, fordi det er jo et af mange numre, man kan høre på, på balletbar, som jo er, hvad skal man sige, selvom det kun er 30 år, så er det faktisk et værktøj, som folk tror er nærmest 100 år. Øhm, og det der er der mange grunde til, det kan være, vi kommer ind på det, men, men Bar er, er et meget specielt sted af grund til, at jeg har valgt det, fordi der er en særlig rummelighed. Det er sådan et lille kultur, et lille stort kulturhus, øh, hvor der er folk fra 18 år op til 90 år. Og så kan man altså komme en tur forbi ensomhedens gade, også i, i højtalerne, ikke? og man kan komme til Boogie Wonderland med, med Earth and Fire, og man kan komme på The Highway to Hell med ACDC, og man kan være en tur i New York, New York med Frank Sinatra. Ikke? Og det er så altså rent musikalsk, selv rent musikalsk, at Palais bare et sted, hvor der simpelthen er plads til alle. Og det var det, jeg faldt for. Og en af mange grunde til, at jeg har lavet den her foto på, om, om det her faktisk allerede legendariske sted. Men lad os lige tage det med det samme. Så hvorfor er det, man tror, at palæet er mere end 30 år? Jamen det tror jeg allerede har noget at gøre med, med facaden, som, jeg, som man kan se på forsiden til min bog. Øh, den, den, øh, den er sådan en helt særlig rød og meget varm. En, en rød farve, som trækkes med ind i lokalet, hvor væggene er røde. Det er ikke et brun sted, selvom det hører under kategorien brune steder, som man kalder de gamle værtshuse. Ja. Men det er en gammel facade, som, hvor der i, i sin tid lå en kul- og koksforretning. Og så ved siden af den, den er delt op i to. Nu, nu er lokalet lagt sammen. Men, men før lå der noget, der hed Celandia Bar. Øh, det lå der indtil 84 hvor Palais bare åbnede. Celandia Bar, det var et uh, skummel sted, som blev åbnet tilbage i 1940. Før det lå der noget, der hed Café Tit, fra 35 til 1940. Og så har den, den Tidligere ejer, Janne Christensen, han har beholdt øh, den her facade og, og ligesom den træde frem, og det gamle telefonnummer, Palæ 4271, dengang var der omstillingsdame, ikke? Og, og så den nuværende ejer, Peter Fredholdt, han gør alt, hvad han kan for ligesom at bevare den, og han restaurerer den jævnligt, så den ser simpelthen så jeg vil sige, gammel ud på den gode måde, allerede når du, når du står ude foran. Ikke? Og når du så træder indenfor, som jeg sagde, den røde farve med ind, og så har du alle de her gamle slitte paneler. Janne Christensen, der ejer, den tidligere ejer, han rev det gamle tapet ned, og så fandt man altså alle mulige herligheder derinde bagi af gamle paneler og sjove sager. Og så har det stedet bare fået lov til at stå i 30 år, Øh, og så ligner det simpelthen et sted, som man tror er hun ikke? Hvad er dit eget forhold til, til palæbar, og hvad, hvad er forholdet siden, at der skal komme en hel bog om, om en bar? Jamen, øh, jeg begyndte selv at komme der for 10 år siden. Jeg, jeg er en af de nyere. Nu er jeg 44 år. Ikke? Og nu synes, jeg, at nogle af de yngre, nu synes jeg, at der kommer frygtelig mange unge mennesker. Ikke? Altså, de, nogle af dem sidder på min plads. Jeg har min egen plads, synes jeg. Ikke? Ja. Øh, men det er, for, det er jo igen på grund af den der øh, rumlighed. Øh, jeg er så øh, højt i mit forår, jeg skriver, at det er et besjælet sted. Og, og man skal, for at noget kan have sjæle, må man jo sige, at det, det er mennesker, der har sjæl og dyr. Øh, men, men det her rum har altså en særlig sjæl. Det er fyldt med gamle tilbage helt tilbage for århundredet skiftet op gennem de gamle Der er masser af billeder af jazzmusikere derinde, fordi det er også et centralt sted for den danske jazzmusik også. Øh, og så er der bare den der varme inde i lokalet. Der er mørkt og etræsbord fra 60'erne. Der er sådan nogle øh, gamle franske kaféstole, som ikke bliver skiftet ud. Øh, og, og det, det, er sådan en slags forlænget, øh, hvad skal man sige, stue, i forhold til din egen, ikke? Og så må man jo ryge derinde. Og jeg ryger store havana -cigarer. Der får jeg lov til at være i fred med mine havana -cigarer. Folk ryger biber og cigaretter. Og det er også en af grunde til, at jeg tror, at mange unge mennesker er tiltrukket af et sted øh, som det her, altså de her såkaldte brune værtshuse. Og så kan jeg høre på de unge mennesker, at de er gud, prøv lige en gang at se, hvor fedt her er mand, og sådan noget, ikke? Og, og fotograferne dem, der tager billeder og laver de der selfies, de vender ligesom deres, deres mobiltelefoner om og begynder at tage billeder af inventaret, fordi det er så sjældent og så unikt og så fortidigt. Og så ved jeg, at det i 80'erne havde sådan en helt nærmest sådan forfatterperiode. Jamen, det havde en for stor forfatterperiode. I 80'erne Palébar var et sted, hvor altså, der snakker vi Susanne Brygger, Rifbjerg, F.P. Schack, digteren F.P. Schack, Nordbrand. Så gav af Christensen fik man hævet ind på, på Palébar, hvor der var oplæsning af digte og uddrag af romaner. Og, og så har der været sådan nogle journalistperiode. Du ved, åndelige færdselschefer af diverse art, du ved, og litterære tambomajorer har stået derinde. Ikke? Og, øh, men så har vi jo altså også, altså, så har der jo også samtidig været den dengang hed nok ikke sosuer, men der har vi sosuer og studenter og VVS'er og pornostjerner og tatukonger og tatudronninger og jeg ved ikke hvad. Altså alle mennesker kommer derinde, og du, og du bliver accepteret simpelthen for, for den, du er. Og sådan er det ikke med alle brune værtshuse, skulle jeg hilse at sige. Sådan er det ikke alle steder. Jeg kommer selv fra Islands Brygge, hvor det ligger et fremragende lokal værtshus, der hedder Haraldsborg. Måske hvis nogen ser Linse Kessler. Jeg ved ikke, om Peter slutter, de ser Linse Kessler, nogle udsendelser med Linse Kessler, men altså, hendes mor kommer på Haraldsborg. Og jeg flyttede til øh, Islands Brygge i 99, da jeg kom ind første gang der, der kiggede de på mig så, de var parat til at slå mig ihjel. Jeg holdt 20 minutter. Og så først i, kan jeg fortælle, i år 2010 begyndte man at tale til mig inde på Haraldsborg. Så der gik lige 11 år. Ikke? Sådan var det ikke på Palæbar. Der er du velkommen med det samme. Ikke? Og det er, det, er altså, det er også noget, man gøre med personalet også. Og så stemningen, der bare er derinde. Folk værner ligesom om stedet. Det er meget, meget besønderligt. Ejeren Peter Fredhold siger selv, han føler sig selv som gæst. Altså han føler sig som en gæst med et lidt udvidet ansvar for lige at sørge for, der ja. altså, ligesom... Men sådan har han, det. han føler simpelthen ikke, at han ejer det, fordi folk ligesom har taget det sådan en, en slags fælles eje på en eller anden måde. Ikke? Der kommer jo mange nye bar hele tiden. Mm. Øh, er det så inde at være konkurrence til, til palæbar, for eksempel? Eller er, det, øh, er der brug for en masse forskellige steder? Altså, der er jo brug for en masse forskellige steder. Man kan sige, det, der er forsen ved de her gamle steder som palæbar og de såkaldte brune værtshuse, det er, at de er tidløse. Det er, at de ikke læfler for nogen. Altså, de skal ikke, de skal ikke indordne De forsøger ikke at indordne sig. De forsøger ikke at hoppe med på en tidsbølge. Og jeg kan godt forstå, når man køber et, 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 et butikslokale, så vil man lave det om og lave det smart og trendy. Men der er altså nogen, der holder fast i det gamle. Og så derfor tror jeg, der er brug for, så længe det er et levende museum, kan man sige, sådan nogle steder som Palæbar, der er, du kan træde ind. For det minder mig lidt om dengang, min mor og morfar tog mig med i 70'erne ind på en, en bæverding. Og så skulle vi have tre stykker uspecificeret smørbrød, og så skulle min mor og morfar have en frokost, og så fik jeg en sodavand. Ikke? Og, og, det er jo så, det, derfor bliver jeg jo sådan lidt tryg. Jeg kunne lige så godt sætte mig ned til Otto Leisner, eller Lørdagsjørnet med Henrik Vårsgaard Iversen, eller eller andet, den stil. Øh, og det, det, minder mig bare om, om, noget tryghed. Så jeg tror, der behov for de her steder, som er sådan lidt... Nu Palé bare er bare jo ikke nusset, men det er der jo nogle af de brune steder, der er, men der er bare sådan, du ved, der er ikke ret lignet. Og vi lever i et samfund, hvor der har været meget... Altså, tingene skal være så strømlignede og sådan lidt MacBook, eller hvad hedder det, sådan noget Apple-lignende smart, du ved, og strømlignende. Jeg elsker også Apple, men, men, men altså, noget må godt bare være skævt, og det er de her gamle steder. Og de findes i virkeligheden overalt, også i provinsen. Det gør de. Jeg har fotograferet mange, mange steder rundt omkring i provinsen. Altså nogle herlige steder på Lolland og masser af selvfølgelig steder i Jylland. Og, og der ligger mange andre i, i København også, i, i det man kalder det københavnske minefelt. Og det gør der også i Aarhus. Altså bare med sjæl. Og det kan man så sige i min bog her om palæbar. Det er ligesom hyldest den til alle de her besjælede, brune steder og gamle værtshuse. Eddie Michel, tusind tak, fordi du gad komme her og fortælle om for din bog og om palæbar og det hele. Ja, skål. Skål. Tak, fordi du er her. Ja, tak. Med det, der er kulturnyt ved at være forbi, Ole Blevet siger på genhør i morgen.